Lige vent, må jeg godt lige teste og roligt, jeg dræber dig ikke. Bare kom ind. Jeg vil bare gerne lige teste, bare lige for at se, om du godt kan slå mig. Så kan vi godt bagefter spøgelsen? Kan vi. Så fjerner jeg bare tøren igen. Ej, jeg skal jo lave dem på min ven. Hvorhen skal vi gøre det? Jeg gør det her. Ja. Den der sælger den udløber forresten. Så er der bare fight med dig. Ej, det er bare sjovt. Dude, jeg dør. Fuck. Gør du? Nej, døde du? Jeg døde lige. Nej, det er check. Du må gerne få det tilbage. Dude, jeg skulle lige så gear af, mand. Fuck, hvor er han klam. Oh my fucking god. Ja, altså, det kommer op på YouTube, så alt sammen, hvad hedder det, ham der, ham der hedder, Lulopper der, han scammer. Ikke trade med ham. Fuck, hvor er han klam. Oh my god. Oh my fucking god.